Nu. Hvem har bold? Gustav nærmer sig midten. Gustav har bolden. Det tror jeg, ja, det kan også spille af Gustav, han er bare lidt passiv. Hvad sker der der? Gustav nummer 7. Gold, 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 gold. Gustav. Gustav har bolden. Gustav fører. Det kører ikke så godt lige nu for Gustav. Og så har vi Uno Cristiano der. Nej, det er Gustav, man. Det er Gustav. De alle sammen ligner hinanden. Gustav. Gustav med boldberøringer. Og det er Gustav. Kan han gøre noget her? Oi. Gustav giver det op. Gustav giver røv. Åh, Gustav er nede. Han er klar til at modtage. Den er færdig, den her gang. Kom og tæt dig på. Spørg ham. Gustav, Sonny. Og det er Gustav, der er nede igen. Gustav, kom lige her. Sonny, kom lige her. Kom og tæt ham. Skitty, skitty. Kom, Gustav. Skitty, kom her. Det er 23. Skitty, Albanero, hvad synes du om Gustavs performance i dag? Ja, men det var sgu lidt feminin, og han havde nogle feminine træk, det må han komme frem med tonen og skulle vise sig. Ja, han var lidt jeg passiv. Jeg kan godt se, at han er gået til ballet, da han var lille og sådan noget. Han var lidt passiv, det var ja. Han siger, at han blev tvunget, men det ved jeg ikke. Jeg ved sgu aldrig med det der kommunelort der. Har du nogen kommentar, Barney? Ja, hvad du? Kommentar, Gustav. For lækker til dig.